Hej, jeg hedder Mette Winther. Jeg er kostvejleder i Fredericia Idrætscenter. Jeg er uddannet professionsbachelor i ernæring og sundhed med speciale i human ernæring. Udover at lave skræddersyde kostplaner, måle fedtprocent og body age og holde foredrag om sundhed og livsstil, tilbyder vi også nogle spændende forløb i Fredericia Idrætscenter, som Det Sunde Køkken, der er et forløb, som kombinerer sund madlavning i praksis med teori om ernæring, så du på den måde får nye redskaber til selv at lave let og sunde og velsmagende retter. Det Sunde Hold, der er et kostvejledningsforløb, der strækker sig over 8 uger, hvor du blandt andet får en individuel kostplan og undervisning sammen med andre, der ønsker at tabe sig. Min tilgang til kost og sundhed er ret simpel og på ingen måde fanatisk. Jeg tror ikke på sultekure og afsavn. Men sådan kostplan er der også plads til et glas rødvin og et stykke kage en gang imellem. Med udgangspunkt i dine nuværende vaner i forhold til måltider og træning, vil jeg give dig redskaberne til at gå et sundere liv i møde med mere energi og velvære. Jeg glæder mig til at hjælpe dig godt i gang med at nå dine mål. Vi ses!